Man får nogle lækre rapporter med et overblik over ens organisations velvære, det vil sige blandt ens medarbejdere. Noget vi egentlig har gennemvalideret hos Rambøll igennem plus 25 års erfaring i markedet. Så udover det er nogle spørgsmål, vi i den grad kan stå indenfor, så er det også noget, vi har suppleret med rent forskningsmæssigt i forhold til, men hvad er egentlig de gangbare emner, så at sige? Hvad er det, der har resonans ude i organisationerne? Let overskuelige rapporter. Det bliver givet nemt til ledelse, afdelingsledere og HR-adgang. Det vil sige, at vi kan se på tværs, og vi kan se enkeltvis for det lokale område, man er ansvarlig for som leder. Lækker design, det er let overskueligt at gå til. Udover at du får nogle flotte rapporter, jamen så får du også noget mere kvalitativt feedback. For man kan sige, at der er ikke nogen måling, der er noget værd, hvis det er, at vi ikke følger op på det. Det skal kunne ses og leve, så at sige, ude i organisationen. Og der får man kvalitativt feedback som leder eller HR-ansvarlig. Får man nogle opfølgningsspørgsmål, eksempelvis nogle konkrete handlingsforslag, en præsentation for ens team, og også nogle refleksionsspørgsmål. Hvordan går vi videre med det, vi nu ved? Det kan være nemmere for den enkelte, der måske ikke lige altid har så nemt ved at sparke døren ind hos lederen og sige, det her det er et problem, eller hvad man nu ellers har på hjerte. Så der sikrer vi faktisk, at alle de kommer til ord. Vi kan skabe et let overskueligt indblik og overblik i organisationens velbefindende. Det skal godt være, at tingene fungerer rigtig, rigtig godt, så det vil vi gerne blive ved med, og dermed også have måske en styring på og et klart overblik og en udvikling, vi kan se over tid i forhold til, hvordan det går.